sker der her? Hvad sker lige for tiden? Vi har juledag i dag. Det er klisterdag. Er der gang i julen? Yes. Skal vi lige kigge lidt herover? Ja, hvad har vi her? Vi har vores flotte træ, som vi er i gang med at pynte. Det ser godt ud. Hvad sker der mere? Så er der herinde, hvor alle de andre elever er i gang med at lave deres ting. Jeg er i gang med at lave Danmarks længste girlande. Danmarks længste girlande? Ja, efterskolerne. Yes. Og hvor lang bliver den her girlande? Jeg ved ikke. Lang. Hvor lang bliver den? Lang. Meget lang. Skolen rundt? Måske, ja. Hvad har vi gang i med det her, Bo? Her er vi i gang med at lave juleting med pynt, julehjerter. Vi laver juletræer. Wow. Er det sådan, at man kan bestille lidt til derhjemme også? Nej, det skal være her hos skolen. Og hvad er der ellers? Så her er vi i gang med at lave julestjerner. Hvad sker der her? Vi laver julestjerner. Vil vi lige se nogen af dem? Den er rigtig dejlig. Wow! Det ser godt ud. Lækkert. Hvad har vi mere gang i? Her har vi nogle græn, der skal klippe ud. Noget græn, der skal klippe ud. Yes. Og så her. Og det er overbrossen Tina her. Yes. Er der gang i julehyggeuden? Det er så hyggeligt, og vi får simpelthen Danmarks bedst pyntede efterskole. Dejligt. Så flot. Prøv at se derude. Du har set julehumør. Jeg er mega julehumør. Jeg har set, Marvin har overrasket mig på positivt med hans egenskaber i at lave julepynt. Det må jeg alligevel sige. Der er en gemt nisse i ham. Det er der. Det er en lille julenisse. Jeg vil sige, jeg glæder lige julen. Glæder lige julen.